barberer, delikatesseforretning, købmand, og herinde der var legetøjsbutik og ny barberer. Der var skotøjsforretning, og derovre der var købmand. Der var altid en købmand med i hjørnet. Så var der delikatessebutik herinde, motorcykelforretning derinde, bager, og derinde der var købmand. Og så var der tømmerhandel lige om bag ved Møllen, og så var der Durup Sparekasse. Så var der stationen derovre, der kørte togene så til Skive og Blomøre. Ja. Og så var der det var den derinde. Nej, den lå her, den rev ned. Så var der masser af forretninger heroppe også. Så det var der, jeg boede som barn inde i den der. Så er min mor, hun havde forretning herinde. Jeg kan godt se det. Ja, der var han lavede træsko, ham der boede derinde.